spørge dem, om de synes, det er rart, det vi laver. Massage fra barn til barn er et lærende forløb, ledet af en voksen. Gennem berøringen aktiveres en ubevidst åbenhed og modtagelighed, som får mennesket til at knytte sig til den, som forårsager oplevelsen. I en del af arbejdsformerne i pædagogisk massage beholder modtageren tøjet på, i det tøj kan opfattes som en naturlig intimitetsgrænse og opleves som en markering af personlig integritet. De gør det rigtig fint. Arousal-sænkende massage er dynamisk og kan være med til at nuancere og afbalancere modtagerens sanseintegration gennem kropsoplevelse og kontakt. Den er velegnet til modtagere, der har en udadreagerende og hyperaktiv adfærd. Sideliggende rygmassage er egnet for modtagere, der har brug for åbenhed og frihed til let at kunne overskue, hvad der foregår omkring dem, og derigennem opnå tryghed. Så bare lige hernede ved svangen, ikke? Er det lidt dejligt afslappende? Fodmassage i fodbad styrker kredsløbet og den kropslige opmærksomhed og fornemmelse helt ned i fødderne. Massagen orienterer sig fra skolemiljøets mange impulser hen imod nærvær med sig selv og hinanden og til åbenhed for læring. Børstemassage styrker sanseintegrationen. Den bruges især til modtagere med nedsat kropsopfattelse, over- eller underreagerende følesans, indre uro eller skyhed over for berøring. Giveren bruger sin kropsvægt og presser rytmisk ned i musklerne med begge tommelfingre, samtidig med, at resten af hånden omslutter og presser ind fra siderne. Og igen, du siger til, hvis det går ondt. De fleste modtagere har områder på kroppen, hvor det føles trygt at blive berørt, for eksempel på skuldre eller overarme. Skulle modtageren blive utryg eller urolig, kan giveren vende tilbage og holde på disse trygge kropsområder for at berolige modtageren.